ligesom så mange andre fra Sydbyen, fra sammen, så flyttede jeg til, vi flyttede til Aarhus alle sammen. Og det var et tidspunkt, hvor der var en udbredt tendens blandt de studerende i Danmark, og især i Aarhus måske, til at man skulle føle sig solidarisk. Det var hipt at føle sig solidarisk med nogen fra Sydamerika, der kom fra Nicaragua. Sandinisterne, de var stærke i Nicaragua. Og især havde de det hårdt inde i hovedstaden, man var Nicaragua. Jeg kan huske mig og nogle af gutterne, der flyttede det, vi forsøgte at lære at sige det. Vi sagde, hvad sandt? Hvorfor kunne du ikke være i Peru, så? Og man kunne gå sådan nogle stykker på gaden og diskutere problemer i Nicaragua. Mens man lige skrev hen over en fuld grønland, der lå koldt eller lå knæve i kantstenen. Og altså... Men det gjorde ikke noget, for det var en af vores egne, fandt det bare grønland, der skal være mange. Nej, det var Nicaragua. Og her for 3 år siden, da jeg sad hjemme med min mor og far ved kaffebord i Sydbyen fra Sam, så var hjemme en tur, og lige midt i det hele, så siger min mor lige pludselig, jeg vil gerne til Grønland, siger hun. Og min far, han tager på kringen lige på underkoppen. Jeg siger, hvad sat vil du deroppe efter den kulde, der skal jeg sætte mig op, ikke op, siger han. Nej, men du skal heller ikke med, siger hun. Tak for vores kaffekoppen. Men når mor har sagt det, så er der ikke noget at gøre så med afsted. Og så vi tog op til et meget smukt sted, der hedder Mestersvig, op til Kong Oscars Fjord, hvor myggen er på størrelse med Sikorsky-helikopter. Nu har jeg aldrig været vild med det der arktiske pisse, altså jeg mener, det har været meget... Der var en periode, der kunne man jo ikke tage til Grønland uden at løbe ind i enten TV2 eller Poul Krebs eller sådan et eller andet. Men når man nu er så taget så langt væk for at undgå det, så er det fandme en trist oplevelse. Vi tog det op, og vi havde 3 døgn deroppe, og det var fint, så vi set det, og så skulle vi hjem igen. Men den her sang havde jeg faktisk skrevet mange år tidligere, som egentlig handler lidt om det sted, vi tog op til. Det er en sang, der indeholder rim, som ikke er hørt på det niveau før i Danmark. Så glæder jeg, mine damer og herrer, det er til de samme penge. Men I må selv være vågen og finde ud af, hvad hende er. Der er ikke rigtig er. Det er det, der hedder sikkerhed i jobbet. Vi ankom til Danmark i sommersko. Ejgil var yngst, Jeppe naiv og kongetro. Vi havde vodka med. Vi skålede hele vejen ned, blændet af den evige sne. Vi tog krak i mutter fra downtown Vestervig. Vi dykkede igennem skyerne, jeg kiggede ned på byen, der sov. Det var stadigvæk nat. Jeg vækkede Ejgil med en albu i siden og sagde, det hav, vi kan se kaldes Kattegat. Vi ville ud til kaptajnen og se, men stewardessen kom og sagde, at vi skulle blive. 2 krak i mutter fra downtown Vestervig. 2 krak i mutter fra downtown Vestervig. Efter kun et par døgn fandt Ejgil en pige. Hun hed Ulla fra den indre by. Vi flyttede begge to ind til hende, indtil jeg kunne mærke, at de to helst kun ville være de to. Jeg tog tilbage til centrum, lukkede en chance med småting for en fyr, der hed Per. Per, der var forsvundet, da de hentede mig en aften. Lige siden har jeg siddet her. De bad mig om et alibi.
Jeg sagde, hvad jeg har lært at sige. Jeg er kun en krakkelud for downtown Vestervig. Betjenten går sin aftentur og slukker lys klokken 9. Men i nat er der sol i Kong Asgers fjord. Helikopter og myg i Kong Asgers fjord. Om en måned, når de sætter mig fri, tager jeg hjem til den evige sne. Og de andre krakkemutter i downtown Vestervig. Jeg skriver det her i et sært lille land, hvor regnvejr er eneste slagtøj. I aften har vi set en film her på stuen, den hed Midnight Cowboy. Ejgil ville have sagt, den var fed. Det meste tiden gik i en læg. Snart et år siden vi tog afsted. Så to krakkemutter fra downtown Vestervig. Som to krakkemutter fra downtown Vestervig. To krakkemutter fra downtown